Hej alle sammen, og velkommen til The Xbox Gamers. Her har I Nikolaj The Man, og Overrated Wanker, og Soaking Cargo, og jeg er selv Cranvid Nuni og Phobic Monster. Så, lad os lige interviewe de andre. Cranvid Onini. Krampe Onini. Nikolaj The Fan. Okay, men vi interviewer lige, eller jeg interviewer lige, så kan man sige. Overrated Ranker. Selvom der er en, der ikke. Ja, fair nok. Nå, men ja, så jeg vil så interviewe lidt hen ad vejen. Dem, Det går sgu meget godt. dem der er med i vores samling af Ninja Turtles. så her får I lige Soaking Cargo. Hvad siger du? Hvad skal jeg svare? Dankes Bobble. Hvad siger du om krisen i Kina? Det går jo meget godt med deres trafik. Den er meget bløffende. Prøv at se, hvor grim ud han ser. Prøv at se, rådet, dreng. Det er bare ikke lige mig. Det er så klamt, mand. Jordbær, hvad sagde du? Jordbærhjelm. Hvad så jordbærhjelm? Jordbærhjelm. Fedt. Nå, men hvad Prøv at se siger hans skills. Hvad hedder det der spil? Godt skåret, jordbærhjelm. Jordbærhjelm. Ja, prøv at se ham der bøssehomo. Kina, trafikken går forbløffende derhen. Det er kun det eneste, jeg har at sige, okay? Så. Og så snakker vi med Nikolaj The Man. Nej. Jeg sover med åbne øjne. Nej. Om krisen i Kina. Om krisen i Kina, det er nok svaret er kønnet med pølse. Bare så vidt altså, I kan finde mig på dating.dk. Ja, det var så alt, hvad vi havde i dag. Livet venter. Ja, tak for i dag. Det er Xbox Live. Dating.dk. Tak for i dag. Hej hej.